Jeg tog den lige fra hænderne. Hvad? Vi lige dokumentere det her. Maja? Ja? Altså det bliver nok sådan... Altså du skal lige lave lidt dans først, men jeg tænker, vi behøver heller ikke være... Dans? Nej, dans. Nå, dans? Jeg tror, det er dans. Jeg tror kun det er også, altså vi behøver heller ikke sidde 5 år. Nej, det er også det, jeg tænker, at det gør heller ikke noget, hvis jeg kommer til at sidde med det. Vi skal kun lige klippe det sammen. Det tager jo ikke så lang tid. Vi kan lige sætte os i en sofa. Ja, det tager ikke så lang tid, tænker jeg. Det tænker jeg. Men skal vi lige høre her om matematik, hvis vi er færdige? Hvad vi skal spørge om, inden vi begynder at ramme sammen og gå. Så vi stopper lige om lidt ind, så vi kan. Ja, det var det, jeg tænkte, så vi ikke har ikke smuttet ud af døren. Maria? Jeg tænker bare at tage lyden af. Ja, det var også det, jeg tænkte, bare stå og snakke. Det var også det, jeg tænkte i nogle af de andre videoer, der snakker vi også. Ja. Skal jeg begynde at rydde lidt op? Det vil egentlig Ja, det vil måske være fint. Skal vi stå her og hygge os? Jeg skal bruge de gule farver. Ja. Den er rigtig, rigtig dårlig, den der. Det sprøjter ud af toppen af den. Ja, sådan. Som du har langt nok arm til. Ja, jeg kunne heller ikke stoppe min undervisning. Jeg var nødt til at fortsætte. Jo, fordi jeg havde ikke og så sidder jeg der i 3 kvarter. Der er samtaler, vi får med. Jeg kan bare mærke, man kan se den der wonderful cocktail. Ja. Vi må ikke skrive på Simone, som er ekstra meget her. Maria? Jeg ved ikke, om vi skal spørge på, om man har tid til at lave det efter i dag. Men så kan vi også bare lave det, så skal vi bare have noget hjemme. Ja, det er jo rart lige at snakke om det. Det er jo rart nok at vide. Vi gider jo bare ikke den på, Nej, vi er nærmest færdige. Vi skal bare lige snakke sammen. Det er det eneste. altså, vi gør det også bare i morgen, matematik. Ja, okay. Det kunne vi også. Det ved jeg ikke alt. Altså, Jeg tror altså ikke, der er særlig mange, der er begyndt endnu. Ja, og så er der også alle dem deroppe, du kan smide. Ja. Der ligger også en her. Skal vi bare have en i vasken? Bare ud i vask, og så vask dem. Ej, pis, der kom en finger ind i foran. Nå, det går så hurtigt. Ja. Vi kommer til at fylde dejligt meget på min... Ja, altså med at lægge ind på computeren. Men jeg har 64 GB. Ja, okay. Det var meget. Det var rimelig meget. Det bliver iPhone 6 til enten 16, Ja, man kan ikke... 64 eller 128. Men jeg skulle ikke sige. Ja, sådan 16 bliver sådan lidt... Man kan jo ikke have noget som helst. Nej, det er for lyst. 1000 kroner mere, så har man det. Hvad har du egentlig på din? 64. 64. Så hellere også ofre det, vil jeg sige. Ja, jeg vil er i gang med at købe. betale 1000 kroner mere. Så. Altså det valgte jeg også. Det kostede 1000 kroner mere. Har du købt 64. Jeg bestemte det i går. Og der bestilte jeg også med 64, fordi det var ikke nok på 16. Nej, det var også det, jeg tænkte. Men de har allerede sat sådan 1000 kroner ned, fordi der er kommet en iPhone 6S jo. Ja, Det er den, jeg skal. Nå, det er den, ja, okay. Fordi det kan i hvert fald Jeg får jo tænke, at tilbud på det. Ja. Så jeg køber den, og så med 64. Ja. Ja. Har du egentlig fået dit kørekort? Nej, ikke nu. Jeg Og det er overvejer sådan mærkeligt. snart at skrive til Det er min så mærkeligt, for lige min veninde har fået det. Hun fik det efter dig. Ja, det er vildt mærkeligt, men jeg Du har faktisk snakkede... ikke forstået alligevel. Nej. Kan du så over med sådan en midlertidig? Ja, det gør jeg, og det holder jo kun sådan 3 måneder. Ja. Så skal man have et nyt. Så det er jo sådan lidt dumt. Det er også træls, det er også sejre at have det andet. Ja. Tæt på. Nå, jamen, det er sådan, og jeg forstår det ikke, fordi men der var også en anden, der kørte sammen med samme kørelærer. Hun har heller ikke fået det endnu. Og der er gået sådan 2,5 måneder. Ej, hvor mærkeligt. Så, og det var sådan samme kørelærer, samme sted. Hun er jo snart færdig med hendes midlertidig. Ja, det er hun nemlig. Så det er sådan lidt. Fedt. Så jeg venter sådan hele tiden. Jeg tjekker altså postkassen. Håber sådan, det er derude. Det er også ret, det er sat på. Ved du, hvordan billedet der kommer til at se ud? Han skal ikke grine. Ej, skal vi sige, det er det her?
Fordi jeg tror ikke, det bliver bedre. Jeg tror ikke, den har ændret farve i... Skal vi ikke sige det? Den har synes ikke ændret farve i de sidste 5 minutter. Jeg tænker også, man kan godt se forskel nu. Det er så også det, vi kan sige. Ja. Kan du ikke sige, det var det?